Helle. Helle er skønt at komme hjem. Vi er ved at så klar til festen, hvis det er. Helle, kom snart hjem. Hej, hej. Det er det der, vi tager og spise. Det smager fandme lige godt. Hej, hej, Helle. Det der, det er ikke svingsplanen. Er du klar til at høre den? Let's rock the joint! Hej. Kan du se, der ligger snegle og boller i vinduet. Okay. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us. Ja, vi sender live her. Normalvis så er det de to gamle sure mænd fra Mobbel Show, men nu er der ligestilling. Det er ligestilling, så det er to gamle ællinger med ko foran, der står her, ligesom på Mobbel Show. Ja. Ja, hun vender ryggen til. Ja. Vi sender live her fra Security. Jubilæum. Vi sender Sender live med det grå guld her. Bedste mormor. Direkte på bordet. Hul nummer 5. Coronahjemsendelses.dk day nummer 14. Denne bro højt. Solen er smuk. Det samme er min mor og Luca. Det kan jeg kun vinde fremragende dag. Hvad kæmper vi for? Og bedstemor. Hej hej. Hvad med mig? Det er så. Sender live fra hul nummer 5. Bedste mormor. Den, der ikke rammer hulmånden, ryger i vandet. Det bliver nok dig, mormor, ikke? Vi sender live her fra hul 18 og Breaking News. Jamen, vi skal høre bedst, hvordan det gik med kampen. Ja. Hvordan gik det med kampen? Det gik godt. Hun vandt. Det var mor. Hvem er mor? Helle. Nej, det passer ikke. Nej, vi skal have revisionsoptælling, så jeg er meget spændt på den anden plads. Det gik fast. Tak for det. Fra det, Kajo. Hej lillebror, her er det storebror, bedste mor. Nikolaj, du ved, Fyns fri. Vi andre siger fri fra Fynborg, ikke også det? Det gør, er det ikke rigtigt, mor? Kan du sige hej til Nikolaj? Nej, det er ikke rigtigt. Fri fra Fynborg, der er fame, nej, endelig har vi fået Fynborg i 3 kroner for løg. Fri fra Fynborg. Ja, det er Mr. Gold. Jeg vil bare sige tusind tak for jeres måde at være på. I har været soundtracket til min barndom, til min ungdom. Og derfor er det enormt berigende at have jer i mit hjerte, i mit øre og i mine øjne.